dejligt at bo i Ringsted. Det er en god, lille, tryg matadorby, hvis man kan sige det sådan. Det er stille og rolig by, der skal ikke så meget ballade. Det er en meget varm by, det er en hjertelig by, og jeg er nytilflytter og har boet her i 2 år. Rigtig fedt at være her, synes jeg. Der sker rigtig meget. Der er gang i byen om aftenen, i weekenderne og også på gaden i hverdagen. Og sådan. Der ligger frugt i dag. Der er søde bruger til de søde bruger. De tror, jeg lyver. Der er 2 måneder. Ja, jeg er ude at shoppe lidt. Jeg er med min datter heroppe og skal lige tage pulsen på Ringsted. Vi kommer lige fra Outlet af, og vi har lige tømt alle skobutikkerne derude. Jeg kommer fra Næstved. Og vi skulle lige op og se, om der var lidt andet heroppe. Og vi skal blandt andet ud i Outlet-butikken. Fordi det er meget billigt i Outlet. Det er jo Outlet-pris, så du sparer en masse penge på at gå ud og købe sko og hverdagsting og sådan noget derude. Jeg bor normalt i Ballerup. Jeg kommer fra Horsens. Så nu bor jeg i Næstved, lidt sydpå. Jeg er fra Slagelse. København. Jamen for at se Outlet-centret og se, om der var nogle gode tilbud. Jeg har fundet sådan et par træningsbukser til 105 kroner, så det synes jeg, der er meget billigt. Fordi man kan få det billigere, og det stadigvæk er nogle nyere ting, eller sådan noget af det nyere kollektioner. Det er jo primært tøj til mig og mine børn, så ja. Og som enlig mor, så er det super godt at være her. Min favorit, det er Kongen og Tyren. Der er nogle dejlige bøffer, og det er virkelig rigtig godt. Der kommer en sushi bare herovre, og det synes jeg er rigtig positivt og overraskende her. Og den her ushi, og den ligger lige herovre, det er højt niveau i forhold til andre sushi-restauranter, også i København. Altså, jeg kan anbefale Falkenlands Bøfhus, der ligger lige herovre for. De laver, det er jo ikke en Michelin-restaurant, men det er solid kost, som smager godt. Jeg brygger lidt øl. Vi er et lokalt bryggeri, Dagmar Bryggeri. I dag laver vi en ny øl, som hedder 1747 Red Ale. Og den er lavet, fordi der har været ild i Ringsted, og især den her del af Ringsted i 1747. Vi har rimelig meget travlt i julen. Der er meget julehandel, og så kommer folk ind forbi og skal se os lave øl og sådan noget. Det er super fedt at have en festival i Ringsted nu. Det er musikfestival. Der kommer 3 band i år, over 3 dage nu. Torsdag, fredag og lørdag. Jamen, der var gang i den, og der var nogle fede shows, og der kom nogle store navne, og det var jo hyggeligt ude ved campen, ude ved teltcampen og sådan noget. Der var gang i den hele tiden. Ja, Middelalderfestivalen, det er jo sådan en gammel historie. Det er jo med noget ridning og noget mjøder, og man mærker sådan det gamle liv i Ringstedby. Det er rigtig fedt. Det her er sjovt.